I Nordsjælland skal paramediciner Søby hurtigt frem. Vi skal indkøres lidt til kramper til en 15-årig dreng, som er kommet til skade under kramperne. Den melding at køre til kramper er en melding, som vi får ofte. I det, jeg kommer frem til adressen, så står mor og tager imod os og fortæller, at hendes 15-årige dreng har været hjemme i dag fra skole. På grund af, at han har følt sig mærkeligt tilpas. Han svarede ikke. Nej. Så du sagde noget til ham? Eller hvad? Jamen, jeg hørte et eller andet larm herude. Ja. Og så tænker jeg, og så siger han, hej. Hej. Hvad er der sket? Prøv lige at blive siddende der, ikke? Prøv lige at blive siddende her. Hvad hedder du? Thomas. Du hedder Thomas. Og du har lige krampet en tur. Har du prøvet det før? Det har du aldrig prøvet før? Drengen er vågen, men han er rodende. Han er en lille smule bleg. Jeg kan se, at der har været en lille smule blod ud af munden. Og kan man sige, det, jeg så skal i gang med, det er ligesom at finde ud af, hvad er det, der er sket? Hvad er historien? Han er ikke kendt med kramper. Nej, men han siger, at han får, hvor han ikke kan styre sin krop. Ja. Og det har han startet om her til morgen, så der ikke rigtig været noget. Ja. Du ser, vi ligger der lige ned. Ja, vi ligger der lige ned igen. Ikke, så du ikke lige falder nogen steder, ikke? Se, du lige sad og blev lidt væk der. Kan du lige prøve her at trykke mine hænder? Tryk, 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 tryk. Super godt. Kan du løfte fødderne? Kan du løfte dem der? Ja. Min første tanke, det går på, at det er et krampeanfald. Under faldet, der kan han jo have faldet ned og slået hovedet ned i gulvet. Altså, kroppen blev slap. Han blev bare helt slap. Kroppen blev slap, og så de her muskler samt sig. Ja, var han sådan helt stiv? Nej. Rystet? Nej, eller ikke stiv. Ikke noget? Slap. Kun slap hele vejen igennem. Ja. Og jeg har ikke sagt noget siden. Kramperne har ikke været typiske kramper, så derfor så har jeg rigtig svært med at finde ud af, hvad der er, der har gjort, at han egentlig er blevet bevidstløs. Thomas, har du ondt nogle steder? Din mor siger, du er gået og været dårlig i dag. Ved du, hvad dag det er i dag? Mm. Nej. Nej. Ved du, hvor gammel du er? Ved du, hvor gammel du er? Det kan du simpelthen ikke huske. Okay. Ikke noget medicin? Sund og rest til daglig? Alkohol? Ingen. Stoffer? Nej. Nej. Noget feber eller noget? Nej. Siden han er hjemme nu? Han har sagt i dag, at han ikke rigtig kunne styre sin krop. Ja. Og han, det er sket før. Han er blevet undersøgt hos lægen, hvor de ikke rigtig har kunnet finde noget. Ja. Unormalt. Okay. Men aldrig, jeg har aldrig oplevet det her. Nej. Jeg skal have bærestolen. Og så borgen ud. Da det her på ingen måde minder om et typisk krampeanfald, så vælger jeg at tage en udrykning ind til sygehuset. Fordi jeg faktisk er i tvivl om, hvad det er, jeg står med. Jeg skal se, Thomas, vi spænder dig lidt fast her. Hvad sker der? Hvad sker der, Thomas? På Holbæk skadestue tager lægen Darja imod dagens første patient. Patienten arbejder som vinduespusser, og han fortæller mig, at han har faldet ned af en stige i forbindelse med sit arbejde, og har slået begge sine arme. Og så falder jeg ned, og jeg lander oven på stigen, du ved, sidemiderne med begge albueknald dernede ovenpå. Den kan ikke rettes mere ud end det der, og jeg vil helst ikke have den tættere på end det der. Patienten er bekymret for, at han har et brud i den ene arm. Altså, den derovre, den kan jeg ikke klemme med, så gør det ondt. Okay. Ikke også, den derovre kan jeg godt, det kan du kan sagtens, jeg godt klemme ja. Med, ikke? Slå et andre sted end albu og din næse. Nej, her i mit håndled er der måske også et eller andet, som jeg har slået med. Han har både ondt i sine overarme, underarme og i hændene. Og det kan være svært for mig at afgøre, hvilke skader der er sket. Og du ser fint, ikke dobbelt. Ligesom jeg plejer, ja. Ligesom du plejer. Og det kan du bekræfte. Ja, det ser ikke godt ud. Okay. Altså, der er noget ømhed derinde bagved, men ja, der, når du kommer derop bagved og stikker tommelfingeren ind. Yes, ja. Det gør han. Ja. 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 Du er godt ved. Ja, ja, men det er jo. Det gør. Ja, der, ja, nemlig. Godt fundet. Godt. Vil du se på den anden også? Det vil jeg meget gerne. Ja, det var det, jeg tænkte. Hvis jeg får lov til det. Da jeg begynder at undersøge, han
Har jeg en stor mistanke om, det kan være brud i den ene arm, men jeg er også faktisk lidt i tvivl om, det kan være brud i den anden arm. Au. Undskyld. Nej, jo. Er det jamen, så bliver det to billeder. Det bliver en hel film. Det er vigtigt for mig at afklare, om patienten har brud i begge sine arme. Derfor så reagerer vi hurtigt med at henvise han til røntgenundersøgelse af armene. Og så ses vi så igen lige om lidt. Og så finder vi samtidig ud af, hvad vi gør. Det var det, jeg sagde, jeg skulle støbes ind i gips. På Bornholm har paramediciner Susanne nattevagt. Vi får en melding om en mand, som har et tilstoppet kateter, så jeg formoder, at han skal køres ind til et kateterskift. Det gjorde vi godt. Tak for det. Det er lidt specielle forhold, for der er meget sne, og det blæser meget, så vejene, selvom de har været ryddet tidligere, så lukker de hurtigt til igen. Det betyder, at vi både har en sniplov med, der kan rydde vejen for os, og hvis den ikke kan klare det, så har vi et bæltekøretøj fra forsvaret med. Rønne ambulance til Rønne Sniplov. Ja. Hvis du bare vender og venter dernede, så kommer vi tilbage samme vej. Ja, vi venter lige med at tage borgen ud, så vi lige finder ud, hvor meget han kan. Ikke? Er det din mand, vi skal hente? Det er sket her i aften. Hvad er med? Af pulsen, så han så fast, og så er han helt... Ved du, jeg tager lige lidt mere udstyr så, ikke? Så. Jeg synes, du trækker vejret lidt hurtigt. Ja, har du svært ved at få luft? Nej. Nej? Nej. Sådan, man trækker vejret nu, det er ikke normalt. Nej. Hans hustru fortæller mig, at han har fået en tredobbelt bypass. Han har også Parkinson og Alzheimers. Og han er også sukkersyge. Hvor længe har han trukket vejret sådan der? Det gjorde han lidt over midt, da lægen var her. Han troede, det var vand i lungerne, fordi han ikke fik kompensation. Ja. Men det er blevet meget værre. Jeg lytter lige på dig. Når jeg lytter på hans lunger, kan jeg ikke høre noget væske på lungerne. Jeg kan høre, at han har en besværet udånding. En pipende, astmatisk vejrtrækning. Nej, der er altså ikke noget væske at høre. Kan du trække vejret mere roligt, tror du? Får du lidt mere ned i lungerne, luften? Knud, jeg giver dig noget medicin i masken der, som skulle lette din vejrtrækning lidt. Ja, han er skidt. Det er kritisk for ham, at hans vejrtrækning er så dårlig, som den er. Hvis han ikke kan trække vejret, så kan han dø her nu. Hvornår har han fået den bypass? Og det var i 20. marts 98. Så begyndte han på alle de andre ting med en meget lang sygdomshistorie. Ja, det kan jeg forstå. Har du så også en medicinliste et sted, jeg lige kunne få lov at se på? Der flyver mange tanker gennem mit hoved, fordi han kan fejle mange ting, og jeg kan jo se, at han er dårlig. Knud, om lidt, så skal vi have dig til at ligge så roligt som muligt. Ja. Og så du ligesom forsøger at gøre dig tung i kroppen. Jeg kan se, at patienten har nogle rytmeforstyrrelser i hans hjerte, så jeg frygter, at hans hjerte kan gå i stå, og at han ikke overlever turen ind til sygehuset. Han har brug for at komme hurtigt på sygehuset. I børnemodtagelsen på Herlev Hospital tager sygeplejerske Britt imod en 6-årig dreng, der har problemer med at trække vejret. Hej August. Jeg hedder Britt, og jeg er sygeplejerske. Og August, han har astma. Det har han nemt. Ja. Og fået medicin for det hele livet, faktisk. Ja. Og han har noget allergi, eller hvordan? Det kom faktisk lidt i torsdags. Okay. Men det var ligesom i dag, han pludselig ikke kunne få vejret, hvor han siger, mor, jeg bliver meget dårlig. Jeg kan godt se, at du har svært ved at trække vejret. Så jeg vil lige måle en masse ting på, hvordan du har det med den ilt i blodet. Når jeg ser på August, så tænker jeg, at det er helt klassisk astmaanfald, han har. Han er nærmest lukket sådan helt ind i sig selv, fordi han koncentrerer sig så utrolig meget om at trække vejret. Han kan faktisk ikke engang rigtig tale til mig. Jeg kan tælle mig til, at du trækker vejret rigtig hurtigt. Og du kan også godt selv mærke, at du bruger rigtig mange kræfter på at trække vejret, ikke også? Så jeg vil lige have dig målt.